seneste år er der sket rigtig meget inden for kunstig intelligens. Det er blevet meget mere tilgængeligt for offentligheden i form af ChatGPT, der kan skrive og svare på alt muligt, Midjourney, der kan lave billeder, My AI på Snapchat, bare for at nævne nogle få. Selv Dansk Fjernvarme har fået en chatbot, Varmemesteren, der ligger på forsiden af danskfjernvarme.dk. Men udover at hjælpe med at finde information på hjemmesider, hvad kan forsyningssektoren så bruge kunstig intelligens til? Det taler jeg om med dagens gæst, Henrik Massen, der er professor ved Institut for Matematik og Computer Science hos DTU Compute. Du er korrekt. Det er rigtigt. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Og Henrik, vil du ikke starte med at kort præsentere dig selv? Jo, altså jeg har været ansat på Danmarks Tekniske Universitet og DTU Compute øh, i, i øh, rigtig mange år, øh, og har arbejdet øh, og arbejder med øh, og jeg ja, er sektionslæger i sektionen for dynamiske systemer, hvor vi arbejder med med modeller for, for, for dynamiske systemer, fjernvarmesystemer, elsystemer og alle mulige andre systemer. Jeg har arbejdet, jeg interesserer mig rigtig meget for energisystemer og fjernvarme, så jeg har arbejdet med fjernvarmesystemer i jeg tror 30, 35 år eller noget af den stil. Lidt og off selvfølgelig, men men jeg er super glad for at høre den interesse vi har lige haft et seminar hvor hvor det var vi ikke kunne lukke flere ind i lokals omkring AI i fjernvarmen, og det er super dejligt at se den interesse for fjernvarmen til. Ja, det er noget der er stor interesse om i sektoren, må man sige. Ja. Og bonusspørgsmålet, hvordan holder du varmen derhjemme? Jamen derhjemme har jeg, jeg er blevet en pensionist, altså jeg er rundt de 67 nu, så, så min kone og jeg er flyttet fra et større hus til et mindre hus i Højsholm i, i Nordsjælland for, for nogle få år siden. Det er et hus på 170 km hvor vi ligger i et område, der har naturgas. Og, og vi har egentlig blevet stillet i lovning, at det skulle komme fjernvarme snart, men de kæmper lidt med at få fjernvarme ned til vores område. Så, øh, så jeg har øh, suppleret min naturgas med en luft-til-luft -luft varmepumpe, når strømmen er billig, og så kører jeg sådan noget styring, så jeg har faktisk ret billig energi eller varme nu. Men jeg går selvfølgelig og venter på fjernvarmen. Har du sat øh, kunstig intelligens til at passe din, øh, din varmepumpe? Nej, semi-kunstig. Altså det er lidt forprogrammeret, men, men man kan godt sige, at det er kunstig intelligens. Men der er jo ikke... Øh, det er, Altså med de nuværende afgiftssystemer, så ved vi jo godt, hvor, hvornår prisen er billig, og det er om natten, ikke? så, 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 så det er der, jeg lærer mit batteri op, og så bruger jeg el på batteriet til, til mine varmepumpe, og de dage, hvor elprisen af en eller anden grund bare er mega høj, helt grønt, jamen så må jeg jo tilstå, så bruger jeg naturgassen, som vi heller ikke helt skal glemme i en grøn omstilling, fordi det, vi har jo, det giver mulighed for den der sæsonlæring på en, på en billig måde, så... Ja. Men det skal selvfølgelig være grønt, og det kan vi hurtigt blive enige om. Ja. ja, og ellers så må du ud og stemme dørklokker på, på flere til at... Jamen, jeg tror klokker. egentlig, vi i vores... Øh, vores øh, jamen, jeg kan, Jeg skal også have sat mig mere ind Vi har faktisk et, et møde, vi har indkaldt til, som om 14 dage, tror jeg, det er, hvor vi skal snakke om, hvor, hvad er nu status for de her ting, fordi vi burde have fjernvarme nu, eller få det at når vi fik det. Og, og det seneste, jeg lidt har hørt, er, at det, det er blevet udsat igen, så, så jeg er lige lidt øh, ja, træt af det, men... Øh, jeg håber, det, det snart kommer ned. Ja, og det er også derfor, jeg købte luft til luftvarme på dem, for det er en billig investering, ikke? Og så, så, kan jeg så, når vi så får fjernvarme, så, så bruger fjernvarme, ikke? Og så tænker jeg, at de laver den der intelligens, ikke? på, på fjernvarmeværket. Velkommen til. Tak skal du have. Lad os starte sådan helt øh, i det, det, lavpraktiske. Kan du ikke lige tage os med ind i, hvad er kunstig intelligens, som det ser ud i dag? Jamen, kunstig intelligens skal jo bare bruges til at holde styr på sammenhængende tingene. Også de der dynamiske sammenhænge, som jo kan være lidt kompliceret, og som vi har i fjernvarmesystemet med tidsforsinkelser fra værmeværket ud til, til her på Jensen og alt sådan noget. Det kan, vi jo, det kan, vi jo, se gennem kunstig intelligens. Hvad er den, og hvordan varierer den over døgnet, så vi ved, hvornår vi skal producere varmen for seks timer senere at have den med den rigtige temperatur hos her på Jensen. Så, så, det, er bare, det giver nogle simple sammenhænge, i stedet for at regne nogle detaljerede rørmodeller eller så kan det bare gøre det på meget, meget simplere måder. Jeg har også hørt udtrykket machine learning. Ja. Hvad er forskellen på kunstig intelligens og machine learning? Jamen, kunstig intelligens er er øh, ligesom det hele, altså machine learning, så er vi straks mere over i noget AI, som bruger de der neurale netværk, grundmodeller, ikke, og, og skjulte, øh, neurale, øh, eller sinui-funktioner, hvad det alt sammen her, for, og, for, at beskrive sammenhængen, ikke. Uh, Altså, øh, kunstig intelligens er det brede, og det kan så også specialisere sig ned i machine learning og AI og okay. yderligere, og, og netværk og supervised learning og altså, hvad det er nu alt sammen her. Ikke? Men, altså, det hører lidt sammen. Ikke? Men... Ja. Hvorfor hører vi så, så meget om det lige nu? Ja, men der tror, at, at det er klart sådan noget som chat-GPT, det har jo gjort det... Altså, det flytter jo tingene, ikke? Altså, at vi kan gøre de her ting. Øh, og, og, det har vi jo kunnet længe i virkeligheden, men, men nu har, åbnet øh, har jeg og sådan noget jo virkelig fået det ud til, til folket. Altså, så, øh, og så kan man jo se, i en hov, så må vi da også kan gøre i fjernvarmesystemet og kunne lave nogle bedre prognoser til højde for både forbrugsmønster og sol og vindhastighed og nebø og ude i temperatur og alt det der, du nu kan påvirke det. Altså det. og det kan vi gøre med AI, og det kan være svært at gøre ved andre øh, modeller. Nu er du allerede lidt øh, inde på det, men hvad, hvad, kan forsyningssektoren bruge kunstig intelligens til? Jamen, øh, som jeg nu viste i min forhold, så er det rigtig, rigtig mange ting. Altså, en, bare vi nu i tråd med det her med varmeforbrug, så kan den også bruges til at kalibrere vores meteorologiske prognoser, så vi får øh, værtsituationen ind i byen, og ikke ude på landet, hvor, DMI og værtjenesterne normalt leverer værforudsigelserne. Altså fjernvarmeværkerne ligger der, hvor varmen, de leverer varme til bygninger, og bygninger ligger i byer, så er det jo selvfølgelig der, vi skal kende hver så, så, det kan i høj grad være med til at forbedre effektiviteten? Ja, ja, i høj grad. Altså, vi kan se mange af de eksempler, jeg viste her, der kunne du spare, bare med det her temperaturstyring, kan vi spare omkring en milliard om året, bare med de, den generation af modeller, som, som fandtes for fem år siden, det er Dambag øh, Analytics, der lavede den analyse af besparelserne, øh, hvor de kom til en milliard. Og, og med de forbedringer, forbedrede metoder, hvor vi også bruger målerne, målerdata, og, og endnu bedre og værre øh, kalibreringer, der kan vi jo selvfølgelig spare endnu mere. Men lige hvor meget det er, det ved jeg, jeg altså ikke lige. Jeg kan ikke lige sætte tal på det. Så skal vi lave den der grundige analyse, som har som lavet for fem ja. år siden. Øh, og det vil så også i forhold til at reducere omkostninger? ja. Jamen det er at reducere omkostningen og reducere, altså have varmtabet, altså producere når, når det når det er bedst og billigst på den rigtige måde. Hvis man har et et lidt mere kompliceret værk med forskellige muligheder for at producere varmen, øh, så kan vi styre det og, og automatisere det. Og selvfølgelig samtidig også hjælpe elnettet. Altså jeg mener jo, at øh, i, på 43 grader så er er fjernvarmen den er nøglen til den grønne omstilling. Fjernvarmen eller den, kan binde de forskellige energisektorer sammen på de tidsskaler, vi virkelig har brug for at gøre det herhjemme. Fordi vi har typisk perioder, hvor det blæser ret meget et par dage, og så er det vindstille nogle dage, og det kan være koldt samtidig. Så vi har brug for den der lagring og dynamik, som et fjernvarmesystem kan levere. Så derved spiller det også i høj grad ind i sektorintegrationen, som jo også er et af nøgleemnerne lige for tiden? Jamen uh, i høj grad, altså der er sådan, politisk set, synes jeg, at der er en tale om, at det hele skal elektrificeres. Og det er jo rigtigt nok, at alt mere og mere energi bliver produceret, kommer som el og oprindeligt og vindmøller og solceller og sådan noget. Men, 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 men i elsystemet kan vi jo ikke gemme energi. Vel? Altså, vi kan selvfølgelig gemme lidt i batterierne, ikke? Men, men, men det er bare hundedyrt. Ikke? Så, så hvis vi væsentligt bruges bruge det til varme, så, så kan vi jo lige så godt konvertere det til varme, og så, så bruge fjernvarmesystemet og akkumulatortanken og lager og hvad vi, altså, hvad vi har af de forskellige steder. Og selvfølgelig også, som vi også talte om i mit forlag her, eller nogen spurgte ind til, som, som lager. Og også bygningerne selvfølgelig. Der er jo allerede fokus på for forbedring af effektivitet og øh, energioptimering øh, osv. Hvorfor bør forbrug, for, øh, forsyningssektoren så bruge AI? Jamen, jeg mener bare, at kompleksiteten er så stor, at man kan ikke overskue det, hvis ikke man bruger AI. Altså, det er ligesom chat-GPT og sådan noget. Altså, der er for mange forskellige faktorer, der, der tæller ind, og, og det kan vi bare ikke i vores små hjerner holde, holde styr på. Så altså, vi er nødt til at bruge øh, øh, kunstig intelligens. Øh, og, og som jeg også lidt øh, fortæller i forbindelse med for eksempel temperaturoptimering, der kan man jo enten bruge sådan nogle detaljerede fysiske modeller, som ikke tager højde for, hvor våd jorden er, og om der er beskadigede rør osv. Og Eller også kan man bruge AI, der kan se ned, der via data kan se, er der, er der et ekstra varmtag, fordi jorden er våd, er der noget beskadigede rør, og det kan vi se ved hjælp af AI. Og så kan vi tage højde for det i, i den uh, variation af varmtab, det måtte være hen over året, for eksempel. Det kan være, at jorden er våd i vintermånederne og tør i maj, juni, juli eller et eller andet. Hvordan kan selskaberne så komme i gang med at, at udnytte mulighederne, altså fjernvarmeselskaberne med, med kunstig intelligens? Jeg synes, der er, der er flere muligheder. Det er jo klart, at vi fra, fra universiteterne og DTU siger, vi arbejder rigtig, rigtig gerne sammen med, med Og jeg synes, det er super godt, at dansk fjernvarme også virkelig er fremme i og, og øh, har lavet katalog og, og så viser eksempler på løsninger og, og også har det her, taget det her initiativ, her er dag om AI, som, som vi har i dag her på, i, i Kolding. Så, øh, men vi har også nogle ordninger nu, øh, hvor vi i samarbejde med blandt andet Center Danmark øh, og, og øh, Værshus Sydjylland får mulighed for at og få støtte, hvis man har brug for det, eller lyst til at få støtte til at lave nogle AI-modeller, eller, eller vi, hvad findes der i open source-modeller til varmelastforudsigelser, som det var en, jeg spurgte om til mit, til mit for, for, lidt siden. Så, så, kommer vi gerne og fortæller om det, og, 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 sender gerne nogle link til noget GitHub eller et eller andet, hvor de der modeller ligger, dem vi nu må dele. Øh, så er det noget, er der noget, de, altså, de, sådan selv kan tage fat på og, og gå i gang med? Eller, eller skal de øh, forbi øh, jern, Nej, nej, eller, altså, eller det, Jeg synes, der findes rigtig meget software ude omkring. Og i, i en af pauserne snakkede jeg også med nogle fjernvågemærker, nogle unge mennesker, som var blevet ansat på et af de store fjernvågemærker. Og jeg synes, det her her gang med, med brug af AI, og, og han har lavet et hjemmeautomatiseringssystem, det var mega, mega smart. Altså, så, så, jeg tror, det er noget, vi, vi bare vil komme til at se. Altså, det er klart sådan, hvis man skal sætte det hele rigtig meget på spidsen, så har fjernvarmeværkerne, og øj, det nu er det ikke bare fjernvarme, det er også elbrancherne, de har haft lidt fokus på, ja, hvis det er elbranchen, kabler i jorden og transformerstationer og alt sådan noget, men, men, nu er der altså ved at komme endnu mere fokus på, at vi, vi skal, vi skal bruge AI, vi skal bruge kunstig intelligens og data, data er guld, og vi kan spare mega meget Øh, som som parallel til øh, at bygge en ny øh, produktionsenhed eller lagertank ikke altså, og det skal gå lidt hånd i hånd så det er ikke bare hardware det er, i dag er der også software og AI og, og hvad det her. Ja, mange af de store fjernvarme-selskaber har jo lidt andre forhold i forhold til for eksempel at ansætte <går> en som som så selv kan. Er ja, der noget er at de, nogle af de mindre også kan, også kan gøre? Jamen det er derfor vi i det der projekt med Værvshus Syge land som det projekt som hedder Next Energy. Øh, har Center Danmark som en central spiller. Center Danmark er jo en, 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 en ikke-kommersiel organisation, som har støtte fra alle landets relevante universiteter og mange energiselskaber for at bare for at nævne en af dem, men der er altså rigtig mange energiselskaber, for at ligesom at kan stille viden og support til brug, også for det her mindre fjernvarmeværk, hvor det måske bare er en eller et eller andet, der går og passer, eller to, der passer et lille fjernvarmeværk med, med 500 brugere. Et af de eksempler, jeg har i dag, var, var et lille fjernvarmeværk, hvor der, var, hvor der er 530 brugere, ikke? og som også nu via Center Danmark kan, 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 spare, kan bruge nogle af de her ting. Ja, det var, hvad var det? Svebøl og Visken. ja. De havde sparet, var det 18 procent af deres... Nej, øh... det var et andet eksempel. Jeg kan ikke lide, hvor Nå. mange procent, og de sparede, men de sparede bare mega mange kroner. Og de sparede 10-12 grader i temperaturen i den der optimering, og det var meget... jeg kan ikke lige huske, hvor meget. Jeg tror, jeg har en artikel, hvor der står, hvor mange kroner. Men jeg kan jo ikke lige nu huske, hvor meget det var. Kan brugen af kunstig intelligens i forsyningssikkerheden have en effekt på cybersikkerhed? For lige at springe til et lidt andet område i, i sektoren, der har været ikke rigtig mange cyberangreb i, i den seneste tid, ja. ikke mindst efter krigen i Ukraine. Jamen helt sikkert. Altså, i. Noget af det, vi talte om, var jo det her med det her hierarki, og når man skal styre øh, energisystemer og fjernvarmesystemer. Ikke? Altså, det er det overordnede system, måske et uh, transmissionssystem, som vækstsystemet i København, det store fjernvarmetransmissionssystem. Og så er det jo helt ned til brugerne, osv. Og, så videre. og øh, hvis bare fjernvarmeværket ved, hvor fleksible de er hos brugerne, så behøver det jo ikke så mange følsomme data, og, og, og ting, som hvor der kan være noget IT-sikkerhed og sådan noget omkring. Så vi har mange løsninger der, som... Øh, hvor tingene bliver ude hos, øh, hos brugeren, og det vi kalder edge'en, altså ude på, helt ude øh, hos slutbrugerne, og, og måske bliver inde i deres hjemmeautomatiseringssystem, eller mere og mere på deres mobiltelefon. Så data aldrig forlader det. Men mobiltelefonen fortæller bare fjernvarmesystemet, hvor fleksibel er jeg, hvis jeg ændrer prisen sådan og sådan, øh, hvordan, hvordan kan jeg så flytte mit forbrug? Men de detaljerede viner, de forlager aldrig min mobiltelefon. Så hvis jeg taber min mobiltelefon, så har jeg tabt de data. Øh, og øh, så, så, så der er ikke nogen øh, risiko for, altså det, jeg skal selv holde styr på de data, og der er ikke noget, jeg deler ikke data med nogen. Så, så på den måde har vi privacy by design, og, og øh, også stor del IT-sikkerhed. Altså by design. Ja, ja. okay øh, Apropos øh, kunstig intelligens, så øh, tænkte jeg, at det var oplagt, at jeg spurgte chat GPT hvad den vil stille af spørgsmål til dig. Ja, okay. øh, og den, den foreslår, øh, hvad kan der være af udfordringer ved implementeringen af kunstig intelligens i forsyningssektoren? Ja, men det man nok skal tage med i betragtning er, at når vi har med et fjernvarmeværk at gøre, så er det også vigtigt, at man husker, hvad man har med at gøre og man har det fysiske system. Så at lave en fuldstændig, han er gammeldags gammeldagsbaseret AI, neural netværksbaseret kunstig intelligens. Det er nok ikke optimalt. Vi skal, vi skal have noget af fysikken med. Altså, vi skal vide, hvad vi har med at gøre. Så, så den der balance mellem at, at bruge de chat gpt lignende altså de helt blackbox-orienterede metoder, og så, og så finde balancen mellem de blackbox-orienterede metoder, og, og hvad er de helt fysiske metoder, hvor vi kigger på, hvor langt der er rør, og hvad er rør. Og så finde den der gyldne mellemvej, som vi arbejder på med det, vi kalder datadrevne tvillinger. Det, det, er, det er en rejse, og, og noget, som man ikke sådan... Det tror jeg, man skal gøre sammen med, i samarbejde med nogen her hos Dansk Fjernvarme, eller Dansk Center Danmark, eller sammen med os gerne, selvfølgelig. Så, så det kan det kan umiddelbart... Man kan ikke lige støve et eller andet AI-tool eller værktøj af, og så bruge det. Det tror jeg ikke. Øh, nu sagde du datadrevne digitale tvillinger. Ja. Hvad er hva, hva det? Ja, datadrevne digitale tvillinger, det, er, det er, er... Digitale tvillinger normalt, som jeg forstår det. Og nu er der nok mange, der, der er mange definitioner på det. Men i hvert fald, som jeg forstår det, så er digitale tvillinger en uh, digital kopi af virkeligheden. sådan Så detaljeret som muligt. Men de datadrevne digitale tvillinger er nogen, der er for simple, så vi har brug for, så vi har mulighed for at bruge dem øh, sammen med data og øh, koble data ind i modellen og forstå, hvad det betyder for vores temperaturbehov de næste timer eller produktionsbehov osv. videre. Okay. Så det er typisk nogle simplificerede modeller, hvor vi vægter brug af fysiske modeller med øh, AI, eller de mere sorte modeller, eller blackbox-orienterede modeller, eller AI-modeller. Så det laver vi for sådan en vægtning. Okay. Øh, det er jo også noget, fordi jeg spurgte jo så ChatGPT, hvad vil den selv svare på de her spørgsmål? Ja. Øh, og den nævner selv uh, datakvalitet og ja. integritet, så det, uh, <laughs> det passer meget godt. <laughs> det <var pænt. laughs> øh, Hvordan uh, kommer automatiseringer af ai baserede løsninger til at påvirke arbejdsstyrken inden for forsyningssektoren? Jamen, jeg tror, og det er også det, vi næsten kan se med det arrangement, som Dansk Fjernmark har lavet i dag. Altså, der er en kæmpe interesse for den der omstilling, ikke? Og jeg tror altså, hvor vi måske for 10-15 år siden, så var det jo smage og, og sådan noget, altså der var der meget med rør og vin og rør og alt sådan noget, og, og selvfølgelig også produktionshinder her. Altså, det, man skal til at have en mere balanceret øh, personal eller balancering mellem dem, der kan det håndværket med rør og så videre, og grave og så videre, og så dem, der jeg kender lidt til, til softwareløsninger og AI-løsninger og sådan noget, det, og digitalisering i det hele taget. det, det tror jeg, der er behov for. Øh, hvilke nye muligheder og teknologiske fremskridt forventer du kommer til at forme øh, sådan, fremtiden for kunstig intelligens i forsyningssektoren? Ved at bruge øh, kunstig intelligens og datadrevne metoder, så kan man spare utrolig meget. Og nogle af de metoder er jo klar til at blive brugt nærmest i morgen. Så det er bare at. Jeg ja, til os eller nogle af de firmaer, jeg har nævnt, mange forskellige firmaer som, som eksempler, og det er jo måske bare eksempler, nu lærer jeg ikke nogen navn her. Men, men der findes en del gode løsninger, og, og der er endnu flere løsninger på vej. Øhm, der, hvor jeg selv synes, at vi er på en meget spændende rejse inden for kunstig intelligens, det er det her med spatielle og temporale hierarkier, hvor de forskellige modeller de hænger sammen i 10 rum, som man kan zoome ind ude i 10 års det har vi kunne se for eksempel i et projekt med fjernvarme Fyn at det gav nogle store forbedringer når de skulle lave zone opdelt temperaturstyring og forecasting. Og, og jeg tror det her at det er et område hvor der er et kæmpe potentiale også inden for, for AI som, som vi på DTU bidrager voldsomt til. Vi har publiceret et par artikler for nylig inden for det her område. Men det er altså modeller hvor hvor vi kan tage data ind med forskellige hvad gør man, når nogle data er på 10 minutter, niveau og andre på time niveau og alt sådan noget. Ja. Og ved hjælp af de der digitale spatielle og temporelle temporale hierarkier, så kan vi få det til at spille sammen på en smuk måde. Og, og vi har for eksempel også hos Varmelast, det kan man godt nævne i København, der har vi kunne forbedre deres varmebehovsprognoser med, med 36% ved at bruge sådan nogle hier, hierarkiske modelstrukturer. Okay så, så det er bare, men, men, det er stadigvæk et område, hvor der er inden for forskningsverdenen. Øh, og der mener jeg bare, at vi på DTU, vi, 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 er i front på det område. Altså, vi, vi, mener selv, at vi er nogle af de bedste i verden til det her ting. Så, så og, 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 der har en kæmpe anvendelse inden for fjernvarmesystemer, fordi de er så komplekse og dynamiske. Altså, elverdenen er meget simplere. Altså, el kan du ikke gemme, Altså, i fjernvarmesystemet, der, der, er det varmetab, hvor det tager måske 5 timer for varmen og nu. Altså, den der dynamik, altså, den kompleksitet har de slet ikke i elsystemer. Det er meget, meget simplere. Så I har endnu mere brug for AI i fjernvarmebranchen, end man har for el inden for el ja. Og så er det bare et spørgsmål om at få, øh, få de rigtige data. Ja, det, det er jo rigtig vigtigt, at man får de rigtige data, og, og, og så vi begynder at bruge uh, målerdata ud fra her på Jensen på en fornuftig måde, og selvfølgelig forsvarlig måde, og respektere GDPR. Og så, men, men der, er, der, er bare, kan vi se, rigtig, rigtig mange muligheder, og nogle fjernvarmeværker er virkelig begyndt på at, at gøre det. Og øh, hvis man jo vil øh, se mere om øh, det indslag, du, øh, du henviste til, så øh, kan jeg oplyse, at det blev optaget øh, fra temadagen. Øh, så, så kan man jo man skulle øh. gerne kunne finde det på øh, Dansk Handvarms hjemmeside, og så kunne købe øh, optagelsen og, og se øh, for adgang til alle slides. Og jeg sagde, I er I jo altid velkommen til at også kontakte mig på, på D2, så vil jeg gerne prøve at besvare det. Jeg elsker at arbejde sammen med fjernvarmebranchen. Jeg mener, det er nøglen til den grønne omstilling, den fleksibilitet, som fjernvarmebranchen kan give. Men men vi skal have lidt om i rammebetingelserne, så vi skal have med Forsyningstilsynet og Energistyrelsen og politikerne omkring øh, prisloft og, og øh, øh, forskellige former for afgiftssystemer, som ikke passer sammen, og, og så videre, og så videre. Så øh, jeg tror, at vi sammen skal øh, påvirke Christiansborg og de der styrelser, som nu øh, har noget at skulle have sagt. Ja, det kan vi godt blive enige om. Ja, det er dejligt. <laughs> ja. Tusind tak, fordi du kom forbi. Det blev en fornøjelse. Det var slut på dette afsnit af podcasten Fjernvarmen. Meget apropos afsnit 42, der er svaret på alt ifølge en supercomputer fra en gammel bog. Mit navn er Mikkel Lysgaard. Jeg håber, du er blevet klogere. Som nævnt kan du finde optagelsen fra temadagen om kunstig intelligens på Dansk Fjernvarmes hjemmeside. Her kan du også finde mange andre tilbud fra Fjernvarmeselskabernes Selskabernes Brancheforening. Ikke mindst podcasten Fjernvarmens tidligere 41 afsnit. Husk at følge os på Spotify eller iTunes, så du ikke går klip af nye afsnit.